Hej med jer, Emil fra Vildbjerg Cykler. I dag skal vi præsentere Rea fra det danske mærke eFly. Det er en komplet cykel med alle mulige fede detaljer. Jeg prøver lige at guide jer igennem den. For det første, så kommer den her model, den kommer med det, der hedder automatgear. Det vil sige trinløs gear, hvor den bare ligger og skifter selv. Det er ultimativt noget af det bedste, jeg har kørt på. Cyklen kommer også med remtræk, så der er næsten ingen vedligeholdelse ved det. Lige en gang silikonspray på en gang imellem. Fjædring i forgaflen, fjædring i sadelpinden. Så kommer den med det, jeg synes måske er noget af det allerfedeste, med et 720 watts batteri. Det vil sige, at du har altså en rækkevidde på op til 140 km på en opladning. Samtidig med, så er det en stærk befangcentermotor, der ligger i den. 90 Nm, så er der også en skub i. Det her, det er en cykel, som man tager ud på ture med. Det er en cykel, man kan køre langt på, opleve det danske land. Jeg har kun lækkert at sige om den her model. Lige nu, 25.999 i butikken. Du sparer omkring 4.000. Jeg er nødt til at sige, at det er kvalitet i top.